Okay. Hvordan var det at spille over for Russell Crowe? Ja, jeg kan huske de første dage, jeg trænede med ham, smed jeg sig ned på jorden og kaldte mig umulig og klodset, og jeg ikke kunne mine ting. Og alle mine kolleger stod der og tænkte, nej, hvad sker der, ikke? Fordi de kender mit temperament. Ikke? Men så gjorde vi det igen, på hans måde, men det var stadigvæk den samme måde, for jeg havde fået at vide, hvad jeg skulle lave. Der kan du se, hvad jeg sagde, sagde han. Men jeg tror, at han var usikker på den her store bøf, om han nu måske skulle komme til skade på grund af mine ufærdigheder. Plus han bar jo en stor film på sine skuldre, og kan løbe fra den ene scene til den anden. Ikke? Og senere blev han mere forstående og sød, og vi blev sådan, jeg var med til hans fødselsdag, og jeg træner også mere med weekenden og sådan noget. Ikke? Og jeg havde arbejdet med ham før på en film, der hed The Quick and the Dead med Sharon Stone, sådan en western, ikke? Og Leonardo DiCaprio var i også, og Gene Hackman. Så han blev okay, men det var lidt af et chok at få at vide, at man var stor og klumpet og klodset. Han havde ry for at kan være lidt besværlig at arbejde sammen med. Havde du hørt om det? Nej, jeg kan huske, at Ridley Scott og Brinkley Lustig sagde til mig meget tidligt, at gå til den. Du skal ikke holde dig tilbage. Gå til den. Fordi jeg ved ikke, om han var besværlig, men jeg tror, han var mere bekymret for, at han gjorde et godt stykke arbejde. Og der kan man godt måske blive opfattet som at være besværlig, at man ikke ligesom gør, hvad der bliver sagt. Han havde altid spørgsmål til scenerne om hans garderobe og hans våben og hele hans dialog og din og datten. Ikke? Men det var på grund af, at han gerne ville gøre et godt stykke arbejde. Ikke? Men producer. Det skal gå stærkt, ikke? Og der skal spares penge, ikke? Så måske i deres øjne kunne han se besværligt ud, ikke? Men filmen var jo nomineret for 14 Oscars, ikke?